Roman Connection 4. Det kan være svært at se det, men lige nu sidder jeg i Rom. Det er det her, der bliver til Rom i vores udstilling. Og væggen er der fjernest dernede. Ja, det bliver det allernordligste, vi kommer i udstillingen, som kommer til at handle om en spejling af to verdener, nemlig hernede, hvor vi sidder nu, eller hvor jeg sidder nu, er det den antikke verden, der er det Rom, det er civilisationen, det er hus i flere etager, det er brolagte gader, og når man kommer op i den anden ende, ja, så er det et køligere klima, det er huse med lerklining, der er ikke nogen brolagte veje, og i det hele taget en helt, helt anden verden, end den man kendte fra den antikke verden. Udstillingen bliver bygget op sådan, så man kommer til at vandre på en vej hernede fra Rom og op mod nord. Når man kommer til midt i lokalet, ja, der er floden Rhinen, eller floderne Rhinen og Donau, og det var ligesom der til romerne gik. Når man kommer over på den anden side, ja, så var det de vilde germanske stammer, som romerne opfattede dem, som herskede, og det var en noget mere ustruktureret verden. Der var ikke nogen brolagte veje, som sagt, og det hele var lagt fuldstændig anderledes an, end det man kendte i romeriet. Vi har lavet en lille animationsfilm, som vi arbejder med her, mens vi planlægger udstillingen. Og den giver faktisk ret godt billede af, hvad det er for en udstilling, der kommer til at stå og åbne her slutningen af januar 2015. Og som så vil stå her på Møntergården i 8 måneder frem. Hvis I lige kigger filmen, så får I et godt indtryk af, hvordan udstillingen kommer til at blive.